Så er vi kommet ind i vores møbelafdeling, hvor vi har et bredt udvalg af både borde og stole. Solseng herovre, de små klaptaburetter og relaxstole, hvor der er ja, lidt for enhver smag. Synes vi, at vi har valgt at gøre en vores sortiment så bredt som muligt. Så har I pyntet op? Ja, der er vores Blue Dancer melaminsæt, som vi sælger rigtig godt af. Der er mange, der gerne vil ofre en lille smule mere på noget rigtig flot service. Og det kan man jo ikke sige andet end Blue Dancer. Det ligner jo virkelig krystalglas, som du kan få både med karafler, vandglas, vinglas, salatskål og kaffebær og det hele. Så det er rigtig populært blandt campisterne. Jamen, en tur ned ad vores møbelafdeling med de forskellige udvalg af borde og stole, som vi har. Over til vinduesafdelingen herovre har vi vores solsengssortiment. Ja, der er ligesom det, vi har valgt at satse på. Længere op kommer vores skabe fra WeCamp, og vi har fra Isabella hernede også. Og det sælger vi rigtig meget af. Det er rigtig populært ved campisterne. Og det kan klappe sammen, og du tager det med? Det kan klappe sammen, og det fylder ikke mere end den lille bæretaske, vi har til at stå her. Hvis vi tager sådan en model som den her. Når den er klappet sammen, så har du det hele her i tasken. Så det er lige til at poppe. Men det er vel mange gange fastlæggerne, som har det stående i sæsonen, ikke? Det er det, ja. Det er det. Eller hvis man kører 3 uger til Italien, og så skal lave udekøkken eller et eller andet. Ikke? Lige nøjagtigt. Ja. Så kommer vi lige over lidt grillsortiment, vi har fra vores leverandør af grill, som også er meget populær blandt campisterne. De vil jo også gerne grille i sæsonen. Og der er også en, man nok ikke tager med på camping. Det er nok til terrassen, ja. Eller så skal man vist have den helt store bil med. Der har vi vores O-grill, som er rigtig populær blandt campisterne. Da den er bare lige til at klappe sammen og slå benene op under den, så fylder den ikke ret meget. Nej, så kan det være gaskassen og alle mulige. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Så den er rigtig populær blandt campisterne. Ja. Så kommer vi ind i vores lille udstyrsafdeling, hvor vi har alt, hvad hjertet begærer til campisten. Nu kan jeg godt høre, at vi er i Jylland, når du siger, at nu kommer vi ind i vores lille udstyrsafdeling. Ja. Havde vi nu været på Sjælland, så havde det lyttet. Nu kommer vi ind i vores kæmpestore udstyrsafdeling. Ja. Fordi den er jo ikke lille. Nej, altså det, vi synes, vi kan godt være stolte af vores udstyrsafdeling. Der er plads til lidt af hvert. Ja. Det er vigtigt at have det, campisterne efterspørger. Lige nøjagtigt. Og vores nye Isabella-væg, som vi har lige fået sat op her for en måned siden, som vi synes præsenterer alle deres produkter rigtig flot. Ja, det ser godt ud. Så der kan man lige komme ud og finde, hvis man mangler den lille dims. Eller den ting, man lige mangler, der er faldet af under transport. Ja, og det er jo nu her, hvor sæsonen den starter her til weekenden, at der er rigtig mange campister, der lige finder ud af, at de mangler en eller anden lille dims, der er gået i stykker sidste år. Og så er der tilbud rundt omkring. Der er lidt tilbud rundt omkring, ja. Vi har affaldstanke, vi har opvaskebaljer, transportvogne til, hvis man skal køre toiletvognen væk. Ja. Vi har noget på nogle kølebokse. Kan du fornemme, at campisterne begynder at bruge flere og flere kølebokse for ikke at overbelaste køleskabet og så stille vand og øl og vand og andre ting ud i sådan en? Specielt dem, der tager sydpå. Ja. Der er det en køletaske, som den, eller køleboks, er det jo faktisk med kompressor i. Ja. Det er virkelig noget, som bliver brugt meget til campisterne, der kører sydpå. Fordi det er jo et problem at kan holde drikkevarerne kolde, når man er sydpå, hvis man er nede i 45 grader. Det er billigt for en kompressor. Det er meget billigt. Det er meget billigt. Ja. Men vi er jo også i Jylland, der skal alting jo være billigt. Men ellers så toiletvæske og de forskellige servicesæt, som man kender fra campisterne. Ja.
Nå jo, det er jo altid rart før en campingtur, lige gå en tur, og så kigge, og så finde ud af, har vi det, vi skal bruge, eller hvordan? Lige nøjagtigt, ja. Jeg kan lige prøve at kigge. Jeg skulle lige over ved væggen her og kigge en gang. Ja, her har vi vores tilbehør til de små stik, vandpumper, vandhaner og afløbsstusser og lygter og alt, hvad der er til vinduer og hvad vi ellers har. Varmesystem fra støddæmper og låse, tagluer. Så der er lidt af hver.